Jeg har fundet Allan Christiansen, som er formand for Hauge Marked. Kunne du fortælle lidt om, hvad det her er for et slags festligheder? Jamen det her det er jo et marked, som vi kender det fra landområderne, med en masse aktiviteter i løbet af ugen, og så nogle markedsdage i løbet af weekenden, hvor vi har både krammer og forskellige andre handlende inde og sælge deres produkter. Og, ja, altså generelt marked med alt, hvad det nu indebærer, fest og musik og masser af glade mennesker for dem. Hvor mange år har I kørt med det her Hauge-marked? Jamen det her det er 26. år, vi er i gang med, som er startet op i aften. Og så når vi runder af på søndag engang, jamen, så skulle det gerne være endnu en vellykket en, man kan vinge af i kalenderen. Så kan jeg næsten regne ud, du ikke har været med til at stifte det eller starte det, men hvordan har starten ellers været, hvis du har fået noget at vide omkring det? Jamen, altså, det jeg har hørt mig til over årene, det er jo, at det var en flok af de helt lokale, der i sin tid blev enige om, at nu skulle de prøve at lave et marked herude, og fik det her stablet på benene i det små. Og så er det simpelthen bygget op over årene og blev en flere og flere dage. Til at begynde med var det en eller to dage hen over weekenden, hvor det var decideret krammer og dyrehandel, der var. Og så er der blevet bygget musik og forskellige andre aktiviteter på, og nu også motorcykler og knallertræf i aften blandt andet, og veteranbiler i morgen og sådan ting. Det er sådan noget, der kommer på hen ad vejen. Så. Der er jo mange små markeder rundt omkring i vores land. Ja. Hvis man skulle ligesom pege på noget, der skiller Hauge-markedet ud fra de andre, hvad vil du så pege på? Jamen dels vores fantastiske beliggenhed her ved Hauge Sø, rigtig skønt område, vi har herude. Ikke? Jamen det kan være, vi lige skulle netop se her den her smukke natur herude ved Hauge. Fortæl lidt om den. Du bor herude, går jeg ud fra? Jamen det gør jeg. Jeg bor nogle få kilometer herfra. Jamen det er en stor sø, som i tidernes morgen har blevet brugt meget, eller ikke i tidernes morgen, det er jo nok at gøre grin med mange af de lokale, men da markedet startede i sin tid, blev søen brugt til at bade i om sommeren, og var rigtig fin badesø herude faktisk. Nede i den anden ende hernede var der faktisk efter flere strand og sådan nogle ting, sådan at man kunne komme her og døbe tæerne. Så. Det er jo ganske skønt. Nu her i aften, hvor vi ser alle de her motorcykler og knalde, er det første gang, at de er herude, eller? Nej, det er efterhånden en mangeårig tradition. Hver årstal, den er startet op, kan jeg faktisk ikke huske lige på stående fod, fordi som sagt har jeg ikke været med fra begyndelsen af. Men i de her 8-10 år, jeg har været med, har der været motorcykler herude, og så er veteranknallerne kommet på stille og roligt hen ad vejen. Og i år er jo en kæmpe succes, hvad det angår. Vi har langt, langt flere veterankanaler derinde, end vi nogensinde har haft før. Vi har ikke fået tal på dem endnu, men sådan lige min umiddelbare skønner er jo, at der er væsentligt stykke over 100 veterankanaler, der er her i aften også. I har forskellige trækplaster, også havetraktortræk, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det er korrekt. Det er et nyt tiltag, vi forsøger os med i år. Der er søndag eftermiddag nede på pladsen nede ved søen hernede, der bliver der afholdt havetraktortræk. Og der er frit for alle, der kan komme og deltage med en havetraktor. Man kan melde sig bare til på dagen hernede. Bent Petersen, du står her ved siden af din NSU her. Ja. Kan du fortælle os lidt om den her flotte model her, du har? Ja, det er fra 1952, og det er den første model af NSU Lux, der er lavet. Den er en af de første, og den er restaureret. Men jeg har købt den, som den var, af en mand ude i Hammel, som havde en del motorcykler, men var blevet lidt for gammel til at køre efterhånden. Og så syntes han, jeg skulle have den, fordi jeg havde lidt flere NSU derhjemme. Jeg passede det sammen. Og det var hans ønske, at jeg skulle købe den af ham. Men jeg manglede egentlig ikke sådan motorcykler, vi havde nogle stykker. Men det var et godt tilbud, og jeg har været glad ved den, den har kørt godt. Jeg har brugt den hver sommer i de sidste 5-6 år. Så den har jeg været glad ved. Ellers så kører jeg på min Nimbus, som er en, vi har haft siden vi var en lille dreng. Det er min far, der har haft den, og så beholdt jeg den, da han døde. Og den har vi kørt meget med i vores Nimbus-klub i Silkeborg. Og der er omkring 60 medlemmer. Og vi kører nogle fine ture hver sommer. Og vi startede i 86, så vi har haft flere jubilæumsfester. Og det har vi haft meget fornøjelse af. Så det har vi været glade ved. Det var en god idé, at det blev lavet. Vi troede ikke, det kunne have kørt i så mange år, men det har gået godt. Det har vi været glade ved.
Jeg kan forstå, Bent, at du har mere end en derhjemme. Altså, du, nu sagde du selvfølgelig også, at du havde en Nimbus. Ja. Men det lyder som om, at du har ret så mange stående derhjemme. Ja, jeg har et par kviklyknaller. Og så har jeg en Fox og en Luxen her og en Super Fox her og en Max. Så det er lidt forskelligt. Det er sådan samlet gennem mange år. Så det jeg synes, det var sjovt. Det er sådan en hobby, du har? Ja, det er en hobby. Det er. Men jeg skal have lidt hjælp, når det skal laves i stand. Jeg er ikke mekaniker, men jeg kan da gå og pusse og holde ren. Så det er. Når du ikke er mekaniker, Bent, jamen, så er det vel svært at skal håndtere sådan nogle knalde der for at holde dem ved lige? Ja, men nu er det jo kun til sommerbro, så det bliver ikke så slemt med at holde ved lige. Vi kører jo ikke så mange kilometer, men det kan altid blive lidt vedligeholdt, men så må man jo have færdige venner og kammerater, der er mekanikere eller på værksted, alt efter hvor slemt det nu er. Men lidt vedligeholdt, det er det, men jeg lærer jo også lidt selv ind imellem, så det er gået. Ja. Hvor hurtigt kan du køre på sådan en NSU her? Jamen, den går godt sådan ved en 70-80 kilometer, så går den godt. Det er topfarten? Ja, nej, den kan godt køre mere, men så larmer sådan en gammel en, så det er ikke så rart. Den går godt der. Jeg troede, at motorcyklister gerne ville have, at det skulle larme mest muligt. Nej, det synes vi ikke. Ikke til sådan nogle veteraner. Dem vil gerne have, at de går pænt. Det gør de ved en almindelig fart. Men jeg kan ikke køre sammen med de store der, for dem kan vi ikke følge med. Så det duer ikke. Men så er vi nogle flok af de gamle, der kører sammen, og så går det jo alligevel. Så. Kunne vi høre, hvordan den lyder? Kunne du starte den for os, så vi kan få en smagsprøve på, hvordan det lyder med en SU? Hvilke årstal sagde du, den var fra? Den er fra 52. Fra 52? Ja. Så den er jo. Det er jo mange år siden. Og nu får vi en demonstration her af en gammel NSU, så vi kan høre, hvordan den lyder. Der skal nøgle i, og er der choker, som nu har den kørt, så må den ikke, den starter. Det tror jeg. Det er jo en totakter, der skal jo olie i benzinen, ellers så går det jo ikke. 4%, så jeg blander det i en dunk og hælder på. Det skal man huske. Ja. Du må godt lige slukke igen, så ellers. Vi skal måske lige have det en gang til. Du siger, det er en totakter. Det er en totakter. Der skal jo 4% olie i benzinen. Jeg plejer at tage en dunk med 5 liter, og så laver jeg sådan en blanding, og så hælder jeg det på. For det kan ikke lige køre ind på servicestationen og få det. Det skal laves derhjemme. Sådan er det. Når du nu har sådan nogle her veteran motorcykler og knald derhjemme også, så jeg kunne forstå, at du snakker om en klub i Silkeborg. Ja. Det var en Nimbus. Nimbusklubben, ja. Det er Nimbusklubben, og den har vi haft meget fornøjelse af. Men så kører vi jo ind og Nimbusser, og de fleste, de har jo sidevogn på. Så kan hele familien jo være med. Så det er rigtig godt. Og madpakke og termoflasken. Så det er hyggeligt. Rundt. Vi har jo mange dejlige veje her omkring Silkeborg, der egner sig til den slags køretur. Det har vi. Så det er godt. Bare det er tørvejr. Ja, men vi skal høre lidt mere om klubben inde i Silkeborg på et senere tidspunkt. Yeah. Men det er rigtigt, her er jo virkelig skønt. Vi er ude i det her skønne natur herude ved Hauge og Hauge Sø. Yeah. Yeah. Det er jo, prøv lige at se den her fantastiske udsigt, kan jeg se. Yeah. Hvis vi kan få kameramanden til at lige tage et billede af Hauge Sø. Ja, det er rigtig flot. Det er rigtig flot. Der er endda en lille strand herover på den anden side af bredden. Så Hauge har det hele. Men du skal have tusind tak, Bent, fordi at du vil fortælle os lidt om din motorcykel her. Og held og lykke med dine motorcykler og knalde. Tak for det.
Tak. Jens Nielsen, du må jo fortælle lidt om din motorcykel her. Jamen det er jo stort set det samme som en Harley Davidson, bare bortset fra lyn jo. Det er også en tosylinder med 1360 kubik, som en Harley også har, så den er bundtræk i den. Og jeg købte den i 2000, og jeg kørte godt 50.000 på den. Og jeg skal ikke have en anden cykel. Den er gift med den der. Den er så dejlig. Har du altid haft motorcykel, altså siden du var... Nej, vi er bygget et nyt hus, mig og kone, så vi aldrig fået børn. Og så i 2000, da vi byggede det her nye hus der, så kunne vi ligesom finde på mere. Så siger jeg, tror vi skal købe motorcykel. Og så købte vi sådan to her, så vi kører på en hver. Og konen, hun var med på den? Ja, det var hun. Men hun blev med i dag, hun har savlet for åbent vindue i nat, så hun har fået træk i skulderen, så hun kan køre på motorcykel i dag. Okay. Det var hun lidt kæ af. Ja. Så jeg har kørt på den her i 17 år nu. 16-17 år. Når man ejer sådan en flot motorcykel, som du har her, en Intruder, så er du vel også med i en motorcykelklub, kan jeg regne ud? Ej, ikke en klub. Det er jeg ikke. Vi er nogle stykker i byen, der er en 30-40 motorcykler. Og så hvis der er en, der er ude og kører, så sender vi lige en sms rundt. Så kan det være, at vi er 10, 20 eller 30. Så kører vi en fælles tur sammen med madpakke og sådan noget. Så... Men her i dag, der er jo en hel flok. Jamen, det er... Hvor mange er? Har du selv talt på det? Vi er nok omkring et par hundrede her. Det er noget, der her MC, de halvgamle. Og det er sådan en dejlig ting, der er lavet. Der er cirka 26 ture sommeren igennem. Mange tirsdagsture. Også lørdag og søndag, hvor der kan være færger inden blandt andet også. Og du skal ikke melde dig til. Du kan læse om hver eneste tur, ud fra hver dato, der står, at du skal møde ved Vinkel Kirke, for eksempel. Klokken 7, der kører vi derfra, og så kører turen der, og slutter der. Så hvis det er noget, du vil være med til, så kommer du bare kvarter fra, og så kører vi sammen. Der er ingen, der ved, hvem der kommer. Det er alle tirs i dag. Du skal ikke ringe og melde dig til. Det... Men der må være nogen, der har bestemt, at I skulle ud til Haugemarked i dag. Jamen, der er jo nogle turlæger i hver distrikt, som laver de ture der i fællesskab. Og så går det på tur, og så næste år, så er der måske en ny en, der laver noget. Alle tirs i dag. Det var et meget stort fællesskab. Alle hilser på hinanden, når man møder hinanden, kører imod hinanden og møder hinanden. Så er det helt... Så skal man hilse på hinanden. Hvad så? Havde du knaller, da du var ung? Ja, det havde jeg. Det har jeg haft fra, jeg var 10 år, til jeg måtte køre lovligt som 15-årig der i 71. Så solgte du den, da du blev gammel nok? Ja, det gør jeg. Fordi så... Så skulle jeg have noget andet, jo. Ja? Ja. Ja, men okay. Du skal have tusind tak, for du fortæller os lidt om din... Ja, det er bare jo. Ja. Tak for det. Allan, hvad får dig til at gå ind i sådan et arbejde her? Det må jo være et stort arbejde for det hele op at stå og koordinere det hele. Det er det bestemt også. Det er et kæmpe stykke arbejde, og lægger rigtig, rigtig mange timer bagved. Vi starter op allerede i september med at planlægge og gøre klar til næste marked. Og bare under afviklingen her, der har vi over 300 frivillige, der kommer og hjælper os, for at vi simpelthen kan få det til at løbe på stablen. Men 300 frivillige, jamen det er jo der mere, end der bor i Hauge, er det ikke det? Og væsentligt flere. Der trækker vi så fra lokalområdet. Også, vi har et stort samarbejde med Torning og Torning Idrætsforening. Der er også rigtig mange deroverfra, der hjælper til med det her. Så det er en stor flok, men inden vi når hertil, der har vi jo brugt rigtig mange ressourcer på at få det planlagt og få fundet ud af, hvad det skal være, hvor, hvornår og hvad for nogle nye tiltag skal vi prøve at sætte i verden for at få det her til at blive en god fest. Så der er rigtig mange hænder i gang hele tiden. Så har jeg fundet de stolte ejere af den her Nimbus med sidevogn. Det er Ella og Tony Vestergaard. Og Ella, din mand fortalte mig, at det var dig, der har købt den. Ja. Det er rigtigt. Jeg købte den og fejrede ham til hans 50-års fødselsdag. Så det var en gave til din mand, med andre ord. Ja. Har du selv forstand på motorcykler? Nej, min far havde en. Og derfor har jeg altid godt kunne lide motorcykler. Og min mand har altid ønsket at få motorcykelkørekort. Men det har han ikke fået lov til at indhave for. Så gav jeg ham kørekort til motorcyklen. Og så fik han motorcyklen som 50-årig. Ej, jamen det var da flot. Det var flot. Men eller hvis jeg nu skal have nogle specifikationer her, er det så dig, jeg skal spørge, eller er det din mand? Nej, det tror jeg, du skal spørge min mand. Det vil jeg så gøre. Tony, vil du fortælle lidt om den her motorcykel, hvad det er for en? Det er dens oprindelige, dens årstal, det er 39, men jeg tror kun det er stillenummer, der er derfra, for den er bygget noget om. Eller også er stillenummer flyttet over på en nyere model, det er nok en i 50'er. Det er en 750 kubik, som Nimbus er. Den er købt oprindeligt, så var den blå, og så har vi skilt den af, renoveret den og malet. Og så har vi så efterfølgende fået sidevogn på med en kasse på, så der er lidt plads til at have sager med i.
Så næste vi mangler, det er en person-sivvogns kasse, som vi kan sætte på i stedet for. Så dig og Ella, I tager ud på sådan en tur her. Så sidder Ella i sidevognen, eller kan man sidde i den? Nej, den kan man ikke se. Den er. Det er til varetransport, den der. Okay. Det er en gammel postkasse. Når man kommer og bliver ældre, så vil man godt lege med lidt legetøj. Så det er ikke andet. Jo. Kan du klare det mekaniske, hvis der er noget? Ja, det kan man nemt sådan en. Det er til at en stoltråd og en hammer, så kan man godt mod med en Nimbus. Har du knallert eller motorcykel som ung? Ja, det er begge dele. Og tunet og gearet dem? Måske lidt. Måske lidt. Altså, det er så mange år siden, så der er nok ikke nogen, der vil anholde dig, hvis du bekender din søn her. Nej, men det kørte rimelig godt. En 70-80 stykker, så. Så det kunne man godt. Det var dengang, man kunne køre knaller, når man var 15 år. Så vi startede som 14-årige. Ja, der er jo en klub inde i Silkeborg, en Nimbus Klub. Er du medlem der? Ja, ja så. Kunne du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det er jo flok ældre herrer, der har... Jeg ved ikke, hvor mange år det eksisterer. Damer. Og damer, ja. Ja, der eksisterer mærkt, mange eller, år. Eller korrigere om lidt, der er også damer med. Ja, der er faktisk en del damer med. Så der er 35 medlemmer og 30 aktiv og sådan noget. Så de har vi, hvad er det, 4-5 ture, vi kører om året fast. Men de er så kommet lidt op i alderen gennemsnitsalder, så de skal ikke så langt hjemmefra. Altså inden for Silkeborg Kommune, så er de sådan rimelig godt. Haugemarked, er det så fast indslag i jeres kalender om hvert år? Ja. Eller du har noget, du vil sige der? Ja, det er den, og det fortsætter den med at være. Her mødte jeg min mand for 41 år siden. Så ja, det er... Det må vi nok sige. Det er jo det bedste fund, ja. Og hvad kan vi så udlede af det? Vi kan sige, at det er godt at tage på markedet, altså. Det er der. Man kan være heldig at finde guld. Ja, jamen det må jeg sige. Stort tillykke med det for 41 år siden. Og, men det er så, kan jeg forstå, et fast indslag her på Haugemarked hvert år. For os, men ikke for klubben. Der kommer som regel en del af dem. I har snakket med Bent dernede, han også med Nimbus-klubben. Ja. Så jeg ved ikke, om der kommer flere i aften. Men samtidig har det været en del, og samtidig er det ikke ret mange med. Nu har Bent jo en afskillige motorcykler og knaldet. Ja. Hvor mange har du? Du har indtil videre kun fået én gave af din kone af den slags. Ja, men jeg har så også en Puk Maxi. Okay. Og den har du beholdt fra dine unge dage? Nej, det har jeg så ikke. Det kørte ikke. Så når det var damerne, eller pigerne, der kørte på det, dengang jeg var ung. Jo. Okay. Puk Maxi, siger du? Ja. Okay, det skal jeg da lige fortælle mine gamle kammerater. Ja. At det var pigerne herovre. Ja. Jeg havde en krejler for ret, skal jeg sige det. Ja. Jamen, det var også en af de store, jo. Det var en af de store. Ja. Og den kunne geares, og så fik jeg så en cylinder der fra München, 8 hestes motorcykelcylinder på. Ja. Så kunne jeg køre 120. Ja. Men det vil vi jo ikke sige til nogen, vel? Nej, nej. Nej, nej. Tony, vi skal da lige høre, hvordan den lyder også. Altså, sådan en motor der, det er noget helt specielt. Ja, lad os prøve det. Ja. Ja, man kan også holde sig. Ja, den kører som en symaskine. Ja. Og hvor mange kubik var det, du sagde, den var på? En 750. 750 kubik, ja. Og hvad er tophastigheden på den her? Ja, med sivvognskasse, så kan vi måske komme op på 80, hvis vi ligger i læ. Okay, og ikke med medvind. Ja. Ja, okay. Så det er ikke fartbøger, man får med sådan en. Jamen, det er jo dejligt at vide, ja. Også, jo. At den ikke kan køre hurtigere end det er. Ja, det er det. Jamen, Tony og Ella, I skal have tusind tak, fordi I vil fortælle lidt om jeres Nimbus her. Ja. Jeg tror, det er næsten.
Jeg har fundet Mogens Toft her, ja, som er den stolte ejer af den her Monark. Monark 175, 400 her. Okay. Hvem producerer Monark? Eller hvem producerede Monark? Det gør det også i Varberg i Sverige. Okay. Og du fortæller mig, at du faktisk lige har købt den? Jeg købte den i søndags. Og det er den første uge, jeg har kørt på den. Okay. Du købte den på auktion? Ja, i søndags. Ja. På gamle auktioner. Okay. Ja. Og den kører stadigvæk? Den kører for helt fri. Ja. Hvor gammel er den? 51. Den er fra 51? Ja. Og planen det er, at den skal ophænge på en gammel veteranbus, så den skal med på ferie. Okay. En bil fra 61, en gammel, ja, Bedford. Ja. Det er det, der er planen med. Ja. Det er derfor, vi har købt den. Har du sådan en hobbyinteresse for, ja, gamle motorcykler? Ikke motorcykler. Eller knald, eller hvad det nu har? Lastbiler. Og personbiler, ja. Så du har veteran lastbiler også, ja, måske? Ja, okay. Men det er så første gang, du har en motorcykel? Det er første gang, jeg har haft en motorcykel, ja. Men så er der måske ikke så meget, at du kan fortælle om den. Jeg kan ikke fortælle ret meget om den. Nej. Men sagde du, den var på 400 kubik? Hvad siger du? Sagde du, den var på 175. 175 kubik. Men modellen her er 400. Den hedder 400, det er, ja, det, jeg havde det fra, ja. Monark 400. Ja. Ja, ja. Svend, du er lige kommet med din store motorcykel her, Honda. Den er jo på størrelse med sådan en Harley Davidson. Ja, det er næsten, ja. Det er en 1500 kubik. Og det er en, du kører rundt med her og holder ferie på? Ja, det gør jeg da. Den har jeg haft i mange år. Du har haft den i mange år? Ja, en 7-8 år. Okay. Så du er motorcyklist, entusiast? Ja, lidt. Hvad kan den køre, den der? Altså, hvad er tophastigheden på sådan en Honda? 220, men det kører jeg aldrig. Det kører du vel aldrig? Nej, det kører jeg ikke. Slet ikke for åbent skærm i hvert fald? Nej. Men den kan køre 220, ja, det siger papirerne. Ja, det skulle den kunne. Ja. Yes. Jamen tak skal du have, Svend. Selv tak. Arne Skov her er den lykkelige ejer af en Chrysler Florat, og den er jo meget berømt. Det er du godt klar over, Arne? Jamen det er det, og det er jeg også glad ved. Jeg har købt den og haft den fra en ny, ja. Så den skiller jeg mig aldrig nogensinde af med. Så, du sagde, at den er... Med styrthjelm, og det hele i 1976, 3.300 kroner. Og du har haft den i alle de her år? Ja, det har jeg. Og min far, han har kørt lidt på den, dengang jeg ikke havde tid til at køre på den. Så da han var ved Silkeborg Kommune, og så har han fået en lille nummer dernede. Og den... Nu kører den som knallert eller som motorcykel? Nej, som knallert. Du ved godt, at man kan køre... Man kan faktisk bruge den som motorcykel, ja, også? Ja, det kan man godt. Ja. For det er jo en Chrysler og en tysk. Så det er... Nej, jeg burde ved med at køre som knallert. Den er som den der, jeg fik den, så har jeg ikke lavet noget om på den. Det var lige præcis sådan en knallert, jeg havde, dengang jeg var ung. Ja. Og købte den som knallert, men lavede den om til motorcykel, ja, som 15-årig. Jeg fik fat i en cylinder fra München og en 8 hestes og gearede den foran og bag. Ja. Så kun køre 120. Ja. Det har den her også kun en gang, men det har jeg pillet af igen. Det tør nu. Du ikke mere? Nej, vi kører lovligt. Du kører lovligt, ja, men det er vel også det fornuftigste. Ja. Vi kører jo mange. Så vi har ingen grund til at køre stærk. Vi tager stille og roligt. Så det er fint. Men en dejlig knallert. Og kører og starter som den gang jeg fik den. Kunne vi få dig til starten? Ja, jeg skal lige sådan, det er jo, det er jo nostalgi for mig, forstår du. Hvis det nu kan starte, hvad så? Jamen, så klipper vi i det. Nej, det gør du. Kan du ikke lige prøve starten? Vi skal lige have lyden. Jeg skal lige genopleve lyden. Skal vi have en start? Ja. Men jeg tror, at den... Tak skal du have, Arne. Vi skal da også lige høre, Allan, hvem der står bag hele arrangementet her. Ja. Det gør Hauge Ungdoms- og Gymnastikforening, og så i samarbejde med Thorning Idrætsforening. Vores håndboldafdelinger er en fælles afdeling, der hedder HT87. Så det er egentlig
primært Hauge Ungdoms- og Gymnastikforening, der er hovedarrangøren, men vi har en rigtig stor hjælp fra mange af dem fra Tårning af, fordi håndboldforeningen, som sagt, er fælles for os herude. Så det er de to idrætsforeninger, der er en del af det her som hovedudgangspunkt. Nu bliver det her jo sendt, når markedet her er forbi, desværre, kan man jo så sige. Ja. For jeg i hvert fald. Ja, ren reklamemæssigt giver det ikke så meget det her i år, men måske til næste år jo. Det var lige det. Mm. Ligger det fast hver eneste år på samme tidspunkt eller ja, på samme uge? Det gør det. Det ligger den første weekend i juli måned, har vi selve markedsdelen, og så har vi så de her optakter op til med motorcykler, veteranknaller der, og veteranbiler, bankospil og spisning med dans og musik fredag aften og de her ting. Så. Jamen, så kan vi da sige til vores seere, at de kan sætte kryds i kalenderen til næste år og besøge Hauge Marked. Det må vi i hvert fald gerne. Du skal have tusind tak, Allan, for det, vi måtte lige snakke med dig. Altid. Tak for det. Ja, tak skal du have. Det syder, og det bobler ind i mit hoved. Sommetider er det noget med at råde, og det kører op og ned. Det kan ikke blive ved. Det syder og det bobler i hele min krop. Lige gyldig hvad, det vil ikke holde op. Om jeg trykker 112, det er min indre trold. Men lige nu der er der ved at ske en eksplosion. Lige nu der er der tanker for en million. Der er låg på gryden, det koger indeni. Låg på gryden, armen det kan lide. Låg på gryden, intet må slippe ud. Låg på gryden, det koger indeni. Låg på gryden, armen det kan lide. Låg på. Politikerne siger lige hvad de vil, men glemmer vist at spise brødet der til. Tommel efter tommel lammer, det er hvad der kommer. I virkeligheden er det hele lige fedt. Der sker så ganske meget, eller er det lidt? Optur, nedtur, jeg tror jeg tager en lur. Men lige nu der er der ved at ske en eksplosion. Lige nu der er der tanker for en million. Der er lov på gryden, koste hvad det vil. Låg på gryden, det hele spiser til. Låg på gryden, ikke.